Goddag, jeg hedder Randolph Bell, og jeg er en YouTuber i min garage herhjemme. Mange har kendt mig i mange år, men det er første gang, jeg prøver det her, så I må overse baggrunden, og mine laserbriller er ikke de fineste, men det er indholdet af min samtale. Det jeg gerne vil fortælle om i dag er, jeg har haft et projekt i gang med AI, og det er på baggrund af, at jeg havde et firma og lavede mit hjemmeside sidste år, og efter mange måneder og mange penge fandt jeg ud af, at jeg havde ikke opnået mit mål, og det var, at jeg ville være nummer 1 på Google Search Engines. Faktisk var det ikke så godt. Jeg havde et flot hjemmeside, men Google kunne ikke læse min hjemmeside, og jeg var ikke nået på nogens søgeresultater. Så jeg besluttede mig for at ville prøve at lave det mig selv og bruge AI. Og jeg er faktisk rigtig glad for det, jeg har opnået indtil videre, og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad jeg og mit assistent Claude har opnået. Så jeg fik Claude til at lave et resume af, hvad vi har lavet, og det er sådan. I midten af 2025, vi havde et state-certificeret byggefirma her i Florida, og tagdækker. Jeg er ejendomsmaler og har et certifikat i Lead AP. Det er design og rådgivning, og jeg har et lille gård ude i vest for byen, så jeg kalder mig selv for en landmand. Så det er faktisk mit forretningsimperium, spredt over 7 divisioner, og havde digitalt tilstedeværelse, der aktivt arbejdede imod mig. I et tidligere, som sagt, hjemmeside havde et no-index tag, som fortalte Google at ignorere den fuldstændig. Jeg havde ingen brandidentitet, og de var opsplittet over 3 forskellige virksomhedsnavne. Jeg har haft årstiers og licenser, projekter og kvalifikationer, som var usynligt online. Så 12 måneder senere er randolphscottbell.com en hjemmeside med 59 sider i en hub- og spoke-struktur, som designer, skriver, optimerer og indsender sig selv til Google automatisk hver dag ved en flåde af 7 AI-dreven GitHub Actions workflows. Googles indeks gik fra reelt en side i begyndelsen af juli 26 til 32 indeks redede sider 5 uger senere. Hjemmesiden fik en filmisk forside i prisklasse, struktureret data på tværs af alle divisioner, et lokalt citationsnetværk på 9 platform og en selvkorrigerende SEO feedback loop, der automatisk pinger Google, hver gang en side ændres. Dette case study dokumenterer, hvad der blev optaget, hvordan metoden fungerer, hvad der krævede at lære og selvklare novice at lede AI-udvikling, kaldet vibe coding. De forhindringer, der næsten fik projektet af skinnerne,
og køreplanen for at forblive foran. Det er skrevet af den AI, som udført arbejdet, som jeg tal og dokumenteres som bilag. Så et med udgangspunkt var en mand, 7 virksomheder, 0 synlighed. Bell Engineering and Construction Corporation, som drives under navnet Beckcorp Property Management, har opereret i Palm Beach County siden 2009, og i 2025 er spændt virksomheden over byggeri, tagdækning, ejendoms og der kaldes HOA-administration. Det er condo. Og vi har jordrydning og agriturisme går i Loxahatchee. Og vi har lige købt et food truck, bygget af en Bluebird bus fra 1959. Så vi har fingrene i lidt af hvert. Og det digitale fodaftryk fortalt inden af disse historier. Den gamle WordPress hjemmeside havde et no-index direktiv, et enkelt kodelinje, der instruerede symaskiner om at lade som om virksomheden ikke eksisterede. Brandet var splittet mellem Bell Engineering, Beckcorp og Beckcorp PM, hvilket fragmenterede den autorerede Google, ellers kunne have tilladt. Der var ingen struktureret data, intet sammenhængende sitemap og ingen forbindelse mellem divisionerne. Den første strategiske beslutning var konsolidering. Vi manglede et navn, et domæne og arkitektur. Alt skulle samles under ejerens personlige brand på randolphscottbell.com. Byg, investere og elevere. Med hver division som et spoke ud for et centralt hub, den gamle selvstændigt bygger hjemmeside blev 23 og omdirigeret ind i hubbet. Så den historie blev ført videre i stedet for opgivet. Navn, adresse og telefondata blev standardiseret til en kanonisk form på tværs af internettet forankret i grundlæggerens år 2009. Nummer 2 er metode, hvordan vi flyttede et nyt domæne op i Google. Rangeringsmetoden bygger på 4 søjler, anvendt i strikt rækkefølge. Det tekniske fundament kom først. Ren URL-arkitektur med kanonisk afsluttende stråstrenger, struktureret JSON LD-data for local businesses og FAQ page. Et disciplineret XML sitemap og præcist last mode datoeret for hver URL. De felt Google reelt bruger til at afgøre genkræl. De fleste hjemmesider laver change-rec og prioritet, som Google ignorerer. OpenGraph og Twitter dealkort samt Google Analytics 4 forbundet på hele siden. Indholdet hastigheden med værn kom for det andet, og værnet betyder lige så meget som hastigheden. Ejeren ønskede oprindeligt en blitz på 1000 sider. AI rådede imod det. Googles politikere mod skaleret indholdsmisbrug forgifter et domæns fremtræde, og nu domæner kan alligevel ikke få masser af sider indekseret. Den forhandlede cadence cirka 90 substantielle sider om måneden, automatisk nedjusteret, hvis Search Console viser sider fastslået i fundet, i øjeblikket ikke indskrevet. Ja, der er lidt mere. Der er cirka 5 sider, som jeg har fået skrevet indtil videre, men det er meget spændende, de arbejder, vi har lavet. Og det mest spændende er, at jeg har lavet 4 bots, som
uden nogle erfaringer har jeg med hjælp af Claude lavet 4 bots, og de handler alle mine opdateringer af hjemmesider automatisk. Og det er jeg meget spændt over. For eksempel, jeg har daglig SEO Watchdog, og jeg har hele mit bots liggende på i GitHub, og alt foregår mellem Claude og GitHub og Netlify. Og jeg har set hjemmesiden vokse fra 9 sider til over 59 sider. Og hver dag er der nye opdateringer kommet automatisk på grund af de arbejde, jeg har lavet. Så jeg var slut for nu, fordi det er ikke særlig spændende, at jeg læser op fra et skrift, men jeg har lagt hele arbejdet ud på internettet, så hvis I er interesseret og ønsker mere information, så må I gerne kontakte mig direkte. Jeg savner jer alle sammen i Danmark, og det her er det eneste måde, jeg får lov til at tale på dansk, fordi der er ikke så mange amerikanere, som taler dansk, desværre. Men hilsen fra Guds eget land, og må I have en dejlig dag. Jeg savner jer. Gud bevarer Danmark.